En statistisk analyse vil tit munde ud i, at man skal afrapportere nogle talværdier. 5 cm. Hvad? Nej. 5 cm er måske diameteren. Hør nu her, den er 5 i diameter og 60 i længden. Det er fuldstændig urealistisk. Hvad? Det er da urealistisk. Det er da ikke. Det er det da. Det er da ikke. Det er det da. Hvad mener du? Det er det da. Kraftigt mig aldrig efter det, jeg siger til dig. Det gør det da. Sig dig. De har ingen idé om, hvad de beskriver. Den her misforståelse kunne have været undgået, hvis de først var blevet enige om, hvilket objekt de var ved at beskrive. Hvorvidt noget er en nyttig information, og hvordan den fortolkes, afhænger af, om vi ved, hvad der snakkes om, og hvad det pågældende mål beskriver. Lad os se, hvad der ville have været sket, hvis alle sammen kendte til et objekt, de beskrev. Hvordan vil I så beskrive spisebordet? Det kan beskrives som 1 gange 1 gange 1 gange 1 meter. Ja, det kan det godt, men nu ved vi jo, det er kvadratisk, så man kan jo bare sige 1 gange 1 meter. Jeg kunne egentlig godt tænke mig en is. Ja, jamen, så lad os gå ud og få en is. Voilà. Alle beskrivelserne var korrekte, men ikke lige effektive. Hvis man allerede kender til formen på spisebordet, kan man nøjes med at angive færre længdemål. Det er ikke altid helt naturligt at angive størrelsen på et firkantet bord ved brug af 4 sidelængder. Forsøger man at beskrive bordet ved et unødigt stort antal sidelængder, siger man, at beskrivelsen er overparametriseret. Altså beskrivelsen indeholder mange flere informationer, end man rent faktisk har brug for. Vi tager flødeboller som et eksempel. Hej. Hej, og velkommen. Min far kunne godt tænke sig en is. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg har faktisk lige lavet nye prisskilte, hvor man kan få 3 mulige kugler med eller uden flødebolle, hvilket vil give 6 mulige kombinationer. Jeg har ikke hængt det op, for jeg er lidt i tvivl om, hvilket et jeg skal vælge. Jeg kan vælge prisskilt 1. Her er priserne på kuglerne, for flødebollen er gratis. Eller prisskilt 2, hvor flødebollen koster 4 kroner. Eller den mest komplicerede prissætning, hvor flødebollen vil formindskes i pris, jo flere iskugler man køber. Ved alle 3 prisskilte har ispigen 6 forskellige varer på hylderne, givet ved kombinationen af størrelse og om man ønsker flødebolle. Men udformningen af prisskilterne afhænger af den valgte prismodel. Hvis vi tænker på mulighederne i iskiosken som et forsøg med 2 forklarende faktorer, kan vi opfatte prissætningen som om vi har 2 faktorer. Faktor 1, størrelse med niveauer 1, 2 eller 3 kugler, og faktor 2, flødebolle med niveauer ja og nej. Jeg synes, du skal vælge der, hvor flødebollen er gratis. Hvis jeg vælger prisskilt 1, så vil prisen på en is for denne model kun afhænge af faktorens størrelse. Og det er i denne situation muligt at angive de 6 mulige kombinationer ved brug af 3 forskellige priser. Denne situation svarer til den ensidigt variansanalysemodel. Ja, men du skal da også have noget for det. Hvis jeg vælger prisskilt 2, så vil prisen på en is for denne model både afhænge af faktorens størrelse og af faktoren flødebolle. Da prisen på en flødebolle er den samme uanset størrelsen af isen, vil det i denne situation være muligt at angive priserne for de 6 mulige kombinationer ved brug af 4 forskellige priser. Denne situation svarer til den additive model for 2-sidet variansanalyse. Der er andre måder at udforme prisskilt 2 for modellen. Prisen på en iskugle og en flødebolle kan være fastsat, sammen med en fastsat pris for hver en ekstra kugle, der købes. Begge prisskilte indeholder 4 mulige beløb.
Resultaterne af den pågældende additive model kan formidles på flere måder, men alle indeholder de 4 parametre. Jeg kunne også tage den mest komplicerede prissætning. Prisen på en is på denne model afhænger både af faktoren størrelse og af faktoren flødebolle. Og desuden afhænger prisen på en flødebolle af, hvor mange kugler der er i isen. Da prisen på en flødebolle nu afhænger af størrelsen af isen, bliver jeg nødt til at angive priserne for alle 6 kombinationer af størrelse og flødebolle på prisskiltet. Denne situation svarer til den 2-sidede variansanalyse med vekselvirkning, der her beskrives med 6 parametre. Selvom jeg har 6 varer på hylderne, så vil udformningen af prisskiltet afhænge af, hvilken prismodel jeg vælger. For en statistisk analyse af et forsøg med 2 faktorer, vil antallet af parameterestimater og måden, hvorpå det afrapporteres og fortolkes, afhænge af den statistiske slutmodel. Start derfor med at gøre dig klart og få kommunikeret ud, hvilken statistisk model du vil beskrive, når du angiver dine estimater. Og husk, her på Lange Linjekaj er flødebollen altid gratis.